Så vi er i gang, Simon. Kom. Vi kører nu. Hej William. Hej William. Så En stor homo. William, det er godt at se dig. Du ser godt ud. Du spillede en fantastisk landskamp. Det tror vi nok i hvert fald. Men altså, vi er jo i stedet for lige at lægge et brev til dig, så har vi indspillet en lille videohilsen, som ligesom skal gennemgå, hvad du skal huske til i morgen. Vi skal have det gjort klar, ikke? Du har altid været sådan lidt en tøsdreng, der ikke har været forberedt. Og den her gang der er der ingen undskyldninger. Du skal være max klar. Så altså det første, vi kan sige, det er, at du skal stå klar nede foran hotellet kl. 8.10. Klokken 08.10. Der ligger lidt lækkert. Ja, der ligger lidt lækkert på bordet foran dig. Der er lidt at drikke, lidt at spise. Og så ligger der nogle gaver. Og dem skal du ikke åbne. Der ligger én gave. Ligger der kun én gave? Der ligger én gave. Og den gave, den skal du ikke åbne, før du ikke kan styre din nysgerrighed længere. Dog senest i morgen 08.00. Skal du åbne den. Og hvad skal han gøre med den, når han har åbnet den? Det der er i gaven, det skal du tage på, når du går ned foran hotellet. Det vil sige, når du går ned 08.10, så skal du have gaven på. Og det er vigtigt, at det kendetegner på dig. Og bare roligt, du vil se fantastisk ud i det. Når du kommer ud foran hotellet, så skal du gå over til Dagmar Teatret, og så skal du vente der. Og så sker der et eller andet. Og bare roligt, der er ikke nogen, der kommer og skyder dig. Det bliver ikke et eller andet makabert. Du skal bare vente der. Så skal alt nok blive godt. Ellers så kan vi egentlig bare sige, at det du ligesom skal tage med, det er, at du skal have noget sportstøj på. Ja. Til dagen, det skal du have med i hvert fald. Og så skal du have noget lidt pænere tøj med til senere på dagen. Og hvis du ikke har noget sportstøj med, der hvor du er nu, så gå ind på denblåavis.dk, og så kender jeg en derinde, der kan skaffe noget for dig. Men alt i alt, så håber vi, at vi får en fantastisk dag sammen, og at du er super klar, for vi er klar. Er du?